Ja, jeg tager nu. Jeg skal lave et forsøg om væskers elektriske ledning. Ladning, ja. Og så i den her, der er svovlsyre. Det hedder så H2 SO4, og den har jeg normalt Q2, altså frostvand på vandringen. Så går jeg til sidst, så har vi sådan nogle kulrør her, og så sætter strøm til. Så ned i, så sætter man bare strøm til, bare masser af strøm. Så kan man se, at det begynder at dampe, eller det begynder at gå i stykker dernede. Og så her, så amperen den stiger. Og hvis jeg så tager den ene op, så falder den igen. Fordi så går der ingen strøm igen. Amperen det viser, at der er strøm. Det kan man se der i den ene. Så prøver vi så at putte det ned i det rene vand her. Der var ingen ampere. Så kan I prøve at skrue lidt op for det. Der er stadig. Det betyder, at der ikke er så mange plussioner. Og forskellen på, om de kan lede eller om de ikke kan lede, det er om hvor gode de er til at afgive på plussioner. Så det er altså bare en rigtig god syge. Nej. Det ved jeg ikke om det. Er du færdig nu?